Mia, du har været hos Snevagten i lidt over et år. Hvordan har det været indtil videre? Helt fantastisk. Det er, altså det er der er altid rigtig godt arbejdsmiljø herinde. Men samtidig har jeg også nogle rigtig sjove og udviklende opgaver, som kun gør mig bedre, og det er jo kun godt. Når du ikke er hos Snevagten, eller du er jo fastansat hos sandgrav, og hvordan fungerer det? Jamen det fungerer, at jeg bruger min... det meste af min tid herude hos Snevagten så jeg er faktisk mere eller mindre, altså jeg er hos Sandgrav, men bruger min tid hos Snevagten, og det fungerer rigtig godt. Hvad har du uddannelse i, og hvad har du egentlig, har du været bogholder altid, eller hvad? Ja, det har jeg. jeg startede i, ja, for lang tid siden som kontorelev, og så derfra har det bare taget fart med at blive regnskabsuddannet, og så har jeg været bogholder de sidste 10 år. Hvad er dine forventninger til at komme her om øh, hver dag hos øh, Snevagten? Øh, mine forventninger er, at jeg har nogle opgaver. Øh, nu har jeg jo William og Charlotte til at sidde og hjælpe mig med at tage dagligdagstastningen med kreditor og debitor. Så jeg får lov til at sidde og være lidt mere controlling, være lidt mere øh, ind over nogle altså og de lidt større opgaver, der nu er i på holdet. Mia, du må jo garanteret også have øh, nogle drømme til fremtiden, og hvad kunne de så være? udover over at blive her de næste 10 år. <løb> ja, jeg kunne godt tænke mig at lige nu der har jeg det faktisk rigtig godt, fordi jeg får lov til at blive udviklet både som som menneske, men også fagligt i det at der er både den der controlling del og der er sparring med med både Kristoffer selvfølgelig som som chef, men altså også med med Charlotte og med William, så på den måde så giver det sådan det næste skub til at hvis jeg skulle ud i fremtiden og finde noget, nyt, så kunne det blive sådan noget regnskabsansvarlig eller regnskabschefstillinger, og det er jo det, der gør, at, at det er rigtig spændende at være her.